Nu kan man købe og sælge brugte ting på omsorgscentret Kærbo. Torsdag var der indvielse, som den nye genbrugsbutik hedder. Torsdag den 14. januar mellem kl. 10 og 12 var der stor aktivitet i omsorgscentret på Kærbo. Centret har fået en genbrugsforretning. Biksen er indrettet i den tidligere kiosk, og initiativet kommer fra brugerrådet. Vi har talt med Ketty Hartvig. Biksen, det er sådan en genbrugsbutik. Og det du sagde med, at det er nogle af borgerne, det er brugerrådet, der har fundet ud af det, hvordan vi skal køre det de første par måneder. Og så fremover, så kan det være, at det er andre, der tager til det. Det kommer an på, hvordan det vil køre. Hvad jeg har forstået, tidligere har I haft en kiosk der. Hvorfor har I ikke brug for en kiosk længere? Jo, det havde vi faktisk talt. Men hende, der havde kiosken, hun skulle på efterløn. Og så stod lige pludselig kiosken og var tom i et par måneder. Og så alt det, som kiosken havde, det er gået ned til køkkenet, så kan man købe blade og chokolade og cigaretter. Så det er overtaget det, og det går faktisk helt godt. Og så har I altså åbnet biksen der, hvor I skal sælge jeres ting, altså som en genbrug. Hvor tit vil der være åben? Der vil åben være tirsdag og torsdag fra 10 til 12. Og der er folk velkommen til at forære tingene væk, og de er også velkommen til at komme med nogle ting. Det kan være tøj, det kan være ting i kommission, og så tager vi et lille beløb, så tager vi 20%, når varen er solgt. Biksen har en del tøj til salg, og det vakte stor interesse, både hos ældre og yngre. Allerede kort efter åbningen klirrede mønterne muntert i pengekassen. Det var dog ikke alle, der havde penge nok med, men det er muligt at få hængt tøj til side til senere afhentning. Priserne de er i hvert fald billige. Det er i hvert fald. Det ved vi, det står I indenfor, ikke? Men, og der har også været mange at se på, og jeg ved, der er mange, der har glædet sig til det, for igennem flere år, hvor der er mange, der sagde, bare vi kunne have et sted, hvor vi kunne sælge vores ting, hvis de har lavet noget henne i dagcenteret, og så stod de der med tingene. Og til nu prøver vi det der, og vi håber, at det går godt. Til sydenladende, så ser det jo strålende ud. De mange fremmødte benyttede lejligheden til at få en sludder over et glas pæresejder. Hov, ja, det var vist ikke pæresejderen, der var skyld i det. Så vil jeg sige, det som vi får ind af salg, overskuddet derfra, det går til vores avancekonto, og det kommer igen borgerne til gode, der kommer her i dagcenteret. Det kan være til hjælp til, måske vi skal have noget ekstra. Hvis der er fester eller noget, så kan det være, at de får et glas vin, eller hvad vi finder ud af. Derfor så kommer det alle til gode, der er herovre. Vi ønsker omsorgscentret held og lykke med biksen, som holder åben tirsdag og torsdag mellem 10 og 12.